Han har veteranbiler, fordi de skal bruges. Og så er det en brugsgenstand, og så skal det ikke være, det skal ikke være noget, der tager 10 år at lave. Og så har jeg en eller anden, jeg kan vise. Se her, jeg har virkelig noget, I kan blive misund i år. Det er ikke det der essensen i for mig. Han har en motorcykel i sin stue. Kan du se, jeg er klar til at tage ned og bade, når vejret er der igen? Ja, så har du håndklæde med. Yes. Han har også et par biler, der nok ikke bliver til biler igen. Han har brugt lidt for mange penge på at købe veteranbiler. Nej, jeg handler jo ikke biler og sådan noget. Det er jo alt sammen til mig selv. Så jeg har faktisk løbet hen i, at min konto er lidt tom. Det kan jo gå. Sådan kan det gå for alle. For lige her, jeg er gået pivet lidt, så siger folk, er det galt for dig? Men ja, jeg kan ikke rigtig købe flere lige nu. Nu er jeg lige kommet med en blå. Jeg kan nok mure mig lidt. Nu må du nøjes med det, du har, siger de så. Du kan sælge noget, så bliver det helt dårligt. Nej, uha. Det er derfor, jeg låner dem ud, fordi de skal jo ikke sælges. De skal bare, men jo gerne bruges. Og han er optimistisk af natur. Den er kørt fra 77 til 82. Og så har den stået stille, så den har kun kørt 60.000, så det er jo nærmest en ny bil. Vi er på besøg hos Jørgen Ebbe Kjeldgaard i Sejs for at se hans mange citroener og for at høre om hans måde at have veteranbiler på. Og lad os da bare starte med det senest tilkommende projekt. Jørgen, skal det her da blive til en bil? Selvfølgelig skal det. Alt kan blive til en bil. Den her har stået i en hal, og derfor har den rustet sådan nogle helt underlige steder i taget der. Men selve bunden, den er i orden. Og motor har jeg lige fået lavet og slivet ventiler, og det kører rigtig fint igen, og gearkasser. Og nu er jeg ved at lave det, man kan sige om det for Citroën, folk som ved noget om det, det er, at den har stået og rustet. Det vil sige, at bremserørene, de er rustet væk. Og det er lidt så usædvanligt. Og resten, det står sådan lidt, det der malet, det er ikke forsvundet. Men ja, man kan få alt til sådan nogle biler her. Så det er kun et spørgsmål at gå i gang og så holde hagen på. Varebilsmodellen er jo lidt mere sjældent. Ja. Og det er også derfor? Det er også derfor, det kan betale sig at lave den her uden. Altså det er man slet ikke i tvivl om, fordi at de er sjældne. Og det her, det er sådan AK. De laves i to versioner, sådan groft sagt. De laver til flere versioner, nogle der er lidt længere, når de er gamle. Men det her, det er en AK, og det er med en stor kasse, og så er der en ACDU, hvor der er mindre kasse på. Og sådan en har jeg også en grøn en, og det er faktisk den, jeg har lavet mest i stand, og står mest færdig. Men den er min søster jo ligesom forelsket sig lidt i at køre i. Du låner lidt de der biler ud? Ja. Ja. De skal bruges jo. Ja. Men kan du virkelig købe de pladedele, også de rillede og så videre? Kan du købe det hele? Ja, det kan man faktisk. Til en almindelig TCV, der kan du købe alt. Som i alt. Der kan du samle en hel bil, uden at have noget at starte med nærmest. Ja. Her, der kan godt være nogle ting, der kan være lidt vanskelige at finde, men de kan findes. Stort set det hele, ja. Alt teknik og sådan noget, det er jo TCV, AK, alle de her, også den AMI, vi måske kigger på et tidspunkt. De er alle sammen lavet på sådan en bundramme, som der står sådan en bundramme der. Ja. Og så har man smækket noget på den, og så har man lavet den i mange, mange versioner. Og alle A-modellerne, de er lavet på den vis. Og så har man sådan set bare sat en anden kasse på. En anden garage på. Hvad årgang er den her egentlig? Ja, jeg har jo lige købt den her. Det, hvad var det nu, det var? 77, tror jeg. Den er kørt fra 77 til 82. Og så har den stået stille, så den har kun kørt 60.000, så det er jo nærmest en ny bil. Den er bare stået lidt stille. Jeg vil sige, at den her bil, den minder mere om dørslag end en bil i karosse, ikke også? Ja, altså nu når du lige kigger her fra den vinkel her, så... altså, den her del, den kan man sagtens få. Det er bare at køre ud til min Citroën-pusher ude i Ry. Så har han sådan et stykke der, og han har formentlig også det stykke, og de her stykker kan man få også. Og det er bare sådan nogle pladedele. De er meget simple, lige i stykker nærmest. Lidt fasonbukket. Dem her, dem skal jeg jo nok ud og finde et sted. Altså mange gange så laver jeg det simpelthen bare, fordi at, jeg behøver sgu ikke have sådan et aldertavle. Det kan jo lige simpelthen få den åben. Det er godt sådan en med lidt Den har stået i en hal i mange, mange år, og det gør, at for eksempel bunden her ikke er ødelagt. Og
og siderne de og kan også reddes. Og det er kæmpe filus og tag og sådan. Så har man sådan til det, der er noget værd ved den bil her. Det er kassen her. Den er jo lige til at tage på ferie i, men yes. Har jo bænkene med det samme. Så er det lille bord ind, så er man klar. Jeg har taget meget ferie i min første, nummer to bil, det var sådan en her. Den første var den med den lille kasse. Så købte jeg sådan en her, for det var sådan en luksus. Så kunne vi jo begge to ligge herinde og sove. Og så havde vi så papkasse med alle vores ting deroppe på siderne, og så kørte vi ellers til Spanien og Italien og havde det hele med hjemmefra. Så er det jo godt, det er den lange model. Ja. Jeg er ikke så frygtelig lang, så det passer fint til mig, det her. Jykke, hvad er det så? Der skal bare noget strøm til, så kan den køre. Sådan en gammel bil, den skal bare have noget strøm og noget benzin. Så kører det. Så kan de altid, de der gamle benzinsluger, lige til at starte. Ja. Så snakker vi ikke om, at der er en strik i en, at det er fordi, den har været på slæb. Det er ikke mig, det er for ham, jeg købte den af. Nå, okay. Ja. Jeg har sat en ny starter på, fordi den havde det ikke sådan så godt. Nej. Og så har jeg lavet rørene på den, så jeg kunne hæve og sænke og køre rundt med den. Ja. Så jeg sørger for at starte den op, og så kan jeg køre og bremse. Ja. Så kan jeg køre den ind. Når jeg har lyst til at lave lidt, så kan jeg køre den ud igen. Skal vi høre den? Vi kan godt prøve at starte, men vi skal lige have noget benzin på den godt nok også. Jeg har jo brugt alle mine penge på biler, så... Der er jo ikke råd til benzin. Det er godt, det er den lille trakt. Vi fylder lige kabaretten op, så får vi liv i den med det samme. Nej, jeg handler jo ikke biler og sådan noget. Det er jo alt sammen til mig selv. Så jeg har faktisk løbet hen i, at min konto er lidt tom. Det kan jo gå. Sådan kan det gå for alle. For lige her, jeg er gået pivet lidt til folk, er det galt for dig? Ja, for jeg kan ikke rigtig købe flere lige nu. Nu er jeg lige kommet med en blå, jeg kan nok murre mig lidt. Nu må du nøjes med det, du har, ja. Siger de så. Du kan sælge noget, så bliver det helt dårligt. Nej, uha. Det er derfor, jeg låner dem ud, fordi de skal jo ikke sælges, de skal bare må gerne bruges. Sådan. Det er sådan en midlertidig benzintank. Det er en midlertidig. Ja, den er jo fin. Den larmer lidt, fordi udstyret er ikke helt på toppen. Nå. Nu siger vi. Du kan da høre den. Jeg kan da høre den, ja. Ja. Altså det her, det er jo bare så fransk, som noget kan være. Og ja. Går lynlås i stykker, ja, så får den for mig i køling. De går altid i stykker. De ruster. Og det har den her også gjort. Så den købte jeg nede i Haderslev af nogen, som havde tænkt sig at lave den i stand. Men han kunne godt se, ej, det bliver han aldrig færdig med. Han har faktisk givet mange penge for den. Den har været helt nede og kostet næsten ingenting på et tidspunkt, har jeg fået videre en. Den skal nok komme i orden. Det skal han. Men den står ikke lige først for. Vi går lidt frem i butikken her. Ja. Dyane, ja. Den, jeg har faktisk været på Cuba her i foråret. Og mens jeg var der, så var der en, der ringede og sagde, han har fundet sådan en Dyane til mig. Det var så den her. Så den kom sådan, og var rimelig medtaget. Men jeg altid, jeg synes det er sjovt, så har jeg en Tusse V, så har jeg en Dyane, så har jeg en SLU og en AK og sådan, det forskellige. Så jeg mangler sådan set en Dyane. Så den har jeg gået og lavet i stand her i foråret, de her coronatider. Der har, jeg er jo buschauffør, kører turistbus, og der, vi har jo ikke rigtig kunne køre med nogen, så jeg har haft tid til at gå og lave. Og så har, det er jo sådan lidt i perioder, man har lyst til at lave noget. Men så holder man sådan lidt hagen på og tænker, yes, nu får du lavet noget. Så den her lavet jeg sådan rimelig hurtigt. Så den er faktisk klar til syn. Det er Pablo, den her. Den hedder Pablo efter min mors. Den hedder Pablo. Nå. Men de har alle det samme et navn. Ja. Faktisk. Og det er Pablo. Ja. Hun havde en, der gik fantastisk godt. Og det er de, med de dyaner, der kan man løbe ind i nogen, der går rigtig godt. Altså, der bare går usædvanligt meget bedre end de andre. Og det er sådan lige pludselig er der bare en. Det her det er en Traction Avant fra 46. Det er en B11 Sport fra 1946.
På et tidspunkt, der laver de dem bredere, så hedder de normale, og så, de findes jo i mange forskellige versioner. Jeg er egentlig slet ikke inde i alt det der historik der omkring, nøjagtigt hvad det er, fordi de interesserer mig ikke så frygtelig meget. Men bilen i sig selv, synes jeg jo selvfølgelig er fantastisk. Det er jo ligesom den oprindelige forholdstrukne idé, de havde. Og så er der selvbærende karosseri. Og det var faktisk noget helt nyt på det tidspunkt. Dengang der lavede man slet ikke biler sådan. Så den her, den købte jeg for en 4-5 år siden af en, som selv havde tænkt på at lave den i stand. Så stod den og stod den. Det er det, der sker mange gange. Det er, at folk lige har dem stående, og så tænker de, at når de får tid. Jeg havde den også stående lidt, men så kom jeg pludselig i gang en vinter, så knoklede jeg på en måneds tid eller to, og havde den sådan 80% klar. Og så går man lidt død i at lave noget andet. Men så her i år tænkte, nu skal den fandme. Sådan en bil her, den kan man jo lave i stand, så den står som flunkende flot. Det siger mig egentlig ikke så frygtelig meget. Det er så ligesom, den mister noget. Og så koster det rigtig mange penge. Og det tager rigtig meget tid, at man går død i det, og man står med sådan et produkt bagefter, man er dårligt til at køre i. Det her, det er en brugsbil, jeg har tænkt mig at køre i. Vi kan prøve at starte den. Ja. Så skal I se en, der smiler, fordi at den lyder nemlig så godt. Man skal lige, når den er stået et stykke tid, skal den lige have noget benzin her. Altid godt at køre tip. Ja, fordi så, det, så er der fyldt op i kammeraterne igen. Og pumpe. Så er der sådan lidt tænding, man skruer lidt ned for, og så giver man lidt sukker der, så plejer den nok at starte. Hvis vi ellers har pumpet den nok. Så smiler vi. Så smiler vi, fordi jeg prøver lige at lytte til motoren. Den summer jo simpelthen. Dejligt, dejligt. Det er en ren tomgangskonkurrence, det her. Den summer bare, fordi at det... Ja. Det fungerer. Jo, men det der tænding, det er, når man kører ud af landevejen. Så normalt biler, de forstiller jo tændingen. Det gør den her ikke. Det vil sige, det gør den faktisk, for der er sådan en på. Men det er ikke nok. Så derfor kan du lige manuelt give den lidt ekstra, og kan du få den til at summe rigtigt, sådan, når du kører de der 80 eller 90, eller hvad man nu kører. Så det er jo lidt sport i at køre med det? Ja. Tre gear. Og forruden kan klappes ud? Den kan klappes ud her. Ja. Skøn. Der er jo ikke rigtig noget varmeapparat i, men den giver masser af varme, fordi det vælter ind fra motoren. Så det er faktisk tit, man kører med lidt luft her. Dejlig vogn. Det er nemlig rigtig dejlig vogn. Og den er lavet, uden jeg har købt... det vil sige, at jeg har da købt nogle stumper til en. Ham, den gode Finn Lyster, han har en masse af sådan nogle ting. Så det har været en kæmpe hjælp, at han har været i nærheden, fordi... Når du laver noget, så skal du ikke ud og lede efter stumpen i en måned. Nej. Så kan du køre ud til Tem, så kan du hente de der ting. Så kan du ligesom fortsætte, uden at gå død i projektet, kan man sige. Hvad så synes man, når man kommer sådan en bil der? Med interiør, der er sådan helt autentisk og... Jamen, han kigger jo sådan lidt på en og tænker, hvad skal jeg gå ud fra? Fordi han kender jo normale biler, moderne biler, så ved han nøjagtigt, hvad han skal kigge efter. Her der er måske knap så... Så vandt med jo, han kigger på, om den kan bremse og lyse, og den ikke er røden væk og sådan nogle ting. Og så må man sige, at han har også tillid til, at vi kommer og siger, ja, men det er, som det skal være jo. Fordi han har jo ikke så mange muligheder for at tjekke op på det, kan man sige. Men selvfølgelig er sikkerheden i orden, og dækkene i orden, og lyset og alt det der. Det er jo det væsentlige. Og så vil den jo køre som veteranbil. Så det er jo ikke en, der ligger og rejser rundt ude i trafikken hele tiden. Og hvad kan man sige? Hvis man kigger på statistikker, så kører de jo heldigvis ikke galt. Veteranbiler. Jeg har jo mange veteraner. Jeg har jo nok 10 veteranbiler.
Ej, det ved jeg, jeg har ikke engang tal på det. 8 måske, der kører på veteranstatus. Og dem får du rabat for, fordi du kan kun køre en af gangen. Og så er det meget billig forsikring, fordi at de kører ikke galt. De folk, de ligger og kører forsigtigt rundt, de skal ikke ud og køre om kap. Eller andre tåbelige ting. De snakker så meget om det her vanvidskørsel lige nu. Det er jo ikke en bil, der lægger op til den her, for eksempel, når man kører vildt og voldsomt. Der kører man afsted og nyder turen. Din bil er sat i stand til at kan køre og være i orden. Men ikke lukket så meget. Det er fordi, jeg kan godt lide forskellige mærker. Eller de forskellige typer. Og så er det en brugsgenstand, og så skal det ikke være, det skal ikke være noget, der tager 10 år at lave. Og så har jeg en eller anden, jeg kan vise. Se her, jeg har virkelig noget, I kan blive misundelige over. Det er ikke det der essensen i for mig. Jeg er glad ved at bare have den her. Og tænke, yes. Og hvis hun så lige synes, hey, skal vi ikke male den lidt? Så ja, lad os gøre det. Ja, der var du heldig at kende Sara. Ja. Ja. Hun ligger kun rundt i min 2CV. Ja. Det er jo en rimelig pris for at male, jo. Hun har sådan nogle gange tænkt, jeg kan da ikke bare låne hans bil. Men for mig så er det jo bare herligt, hun har noget at køre i, og jeg har den stående, jeg får jo ikke kørt i den. Nej. Jeg kan ikke køre i alle sammen på en gang, selvfølgelig. Så det, hvis den går gavn i hende, så er det jo fint. Men hun alligevel tænkte, nej, jeg må hjælpe ham med et eller andet så. Så siger jeg, fint, kom og mal. Og det sjove er, at når du kommer med en bil, der ser sådan her ud, det er også det der, jeg vagt jeres interesse lidt. Så tænker jeg, hvad er det for noget? Hvem gør det? Og så får du sådan et hyggeligt møde med dem, du møder på gader og stræder. Så kommer de hen og snakker, fordi det kan de se, det må de gerne. Ja. Ja. Og så står du og snakker med en gammel mand, der har haft sådan en, eller en, der synes, det var da en sjov maling, du har lavet der, var. Men du kommer i kontakt, og det er et positivt kontakt, som du ikke får med en flunkende ny stor Mercedes, eller hvad de nu kører. Herude, der kører de alle sammen i sådan nogle Audi og Mercedes og det der er. Men det er sjovt, fordi du kommer ned på til Rema der, så kommer du i din 2CV, så synes folk alligevel, den vækker opsigt. Det gør det ikke ved at have en Audi som alle de andre. Kunstneren bag bilens udsmykning hedder som nævnt Sarah, og hun ville egentlig have malet nogle helt andre motiver. Faktisk var meningen, at jeg ville lave blomster, store blomster på den. Men, og jeg maler normalt med pensler, så det her det var et helt nyt område for mig. Og Jørgen havde nogle spray dåser stående, så derfor endte det med at blive med spray. Og den måde jeg bedst kunne styre det på, det var så med tape og med alt muligt. Så det var egentlig, det kom lidt af sig selv, at det blev de her tegn i stedet for blomster. Og også farverne, det var det spontane udvalg? Nej, jeg startede med nogle helt enkelte, rolige farver, men Jørgen synes, der skulle noget gang i den. Så derfor endte det med at blive de her lidt pange farver sådan her og der. Har du også fået nogle bestillinger fra Jørgen om, at det skulle dække nogle bestemte ting, altså hvor det var i en lidt dårlig stand, og så skulle det lige dække lidt? Det var tanken. Ja. Så det var helt kom der sig selv der, hvor det var en meget gammel bil efterhånden. Ja. Så jeg prøvede at dække det sådan for at gøre den lidt sjov at se på. Ja. Har du en baggrund for at kan male ellers? Jeg er autodidakt kunstmaler, så det er derfor, jeg turde sige, at det vil jeg da gerne prøve, men jeg har så aldrig prøvet at male på en bil. Men det har jeg så nu. Jeg synes, det er lidt provokerende at male på sådan en ældre, smuk bil der, men Jørgen har sådan en anden forhold til bil, og derfor kan det lade sig gøre. Han er ikke så, jamen bilen kan køre, og det er sådan om... Den er lige så fantastisk stadigvæk, så længe den kan køre rundt. Derfor så gør det ikke noget, at det ikke er så poleret og så fint og så perfekt. Derfor turer vi kaste os ud i det, tror jeg. Det her, det er så en, du låner, Jørgen? Det er det, ja. Indimellem så kører jeg rundt i den her charmerende lille 2CV. Hvad giver den dig at køre rundt i en 2CV? Det, jeg tror, man skal have prøvet at køre i en 2CV, før man forstår følelsen af modet. I modsat en ny bil. Det er sådan en helt speciel følelse at køre rundt i en 2CV med gears og lyden og det hele, det ryster, shaker rundt omkring, og der er sådan helt speciel. Det tror jeg, man skal prøve for at kunne forstå. Det synes, det er hyggeligt. Og så bryder det lidt bybilledet, synes jeg, med normalt. Folk smiler som regel, når de ser en 2CV komme kørende. Det kan jeg godt lide, den der at skille sig lidt ud af
de grå, sorte, hvide biler, der ellers er. Så ja, den er sød og sjov at køre i. Så den låner ind imellem. Ja, det gør så. Den her bil, den har stået ude for i mange, mange, mange år, 30 år nærmest under, den var faktisk røget væk fuldstændig. Så jeg havde, den her bil vil jeg faktisk sige, jeg har lavet selv nærmest. Men motor, det kan man altid få gang i. Det er faktisk en lang historie, vi næsten ikke har tid til. Jeg så en film, hvor der var sådan en bil som den her. Og jeg havde en stående ude i haven, så tænkte jeg, kan den starte, så prøver jeg at skulle give det et skud. Det kunne den så. Efter batteri. Den har stået så længe, så vandpumpen, der er lavet i aluminium, den var simpelthen irret væk. Men lortet kunne starte, og så forsøgte den der at hæve sig. Så gik jeg i gang. Det tog nok 300 timer, så endte vi her. Men igen, så har jeg ikke brugt ret mange penge på. Jeg har lavet det hele tiden. Jeg har nok måske købt for 10.000 kroner stumper. Selv med dæk. Og så har jeg selv syet det der. Det købte jeg noget billigt noget, fordi jeg skulle lidt farve på. Sådan. Så havde han lige det der. Han ville nok ikke så vildt med at sælge det, for det var meget glat. Jeg har en dreng, han ser i kørestol. Han skulle ikke ligge og glide rundt på det, sagde han. Nå, okay. Men det var så kedeligt. Det var lidt farve på. Og vi er også nødt til at sige, det er jo også op i... Ja. Den får ikke for lidt, når du går i gang. Men modellen, hvad er den? Altså lige for, at vi får det hele. Det er lige ID19 fra 67. Ja. Vi havde den break der, så har vi sådan en den her. Og så har jeg en D Super 5, som er en DS faktisk. Og så har vi den her, det er en DS 21 med injection og det der halvautomatisk system. Så det er jo sådan set forskelligt. Den sidste den står ud sådan halv, fordi den har jeg sgu ikke lige tid til at kigge på. Den er lidt sjov, for den er lidt anderledes. Men det er det, jeg sagde med alle deres finurlighed. Der er de bygget sådan et Bosch-system i til indsugning, og det er vældig godt, og så kan det styre alt muligt, og den kan, når man trykker på bremsen, så går den lidt ned i omdrejning, og så kobler den selv til, og den gør alverdens ting og sager. Det eneste, man egentlig rigtig opnår ved det, er, at den ikke kører så langt på literen. Fordi du kan få den med en karburator på, og så kører den sgu næsten faktisk bedre. Det er mere simpelt, og det virker. Så det er sådan lidt... Ja, man kunne næsten mistænke det bare for at lave noget sjovt, så har de... Det kan godt være, at det giver lidt ekstra heste, men det er jo ikke, du ligger ikke og ræser i sådan en bil alligevel. Det gør man ikke. Og igen, der er der ikke for meget motor i dem. De startede med dem her, der var, de havde 67, 64 heste eller andet noget. Og der, op ad bakker med noget bagpå, så kommer du ikke rigtig... Men det er jo en kæmpe bil. Ja, den er jo ret stor. Så laver man så lidt større, lidt større, lidt større. Til sidst endte den op med en 2300. Ja. Og den kører da fint, fint. Men det er ikke nogen racerbil stadigvæk. På trods af deres... Det er en flyder. Ja, det er det, den udmærker sig. Det er det med fede affjering. Det vil sige, at man skal bruge den mere til at holde stille, og så hæve og sænke. Jamen, der er jo så mange sjove ting ved dem. Den her, den har jo sådan, den starter jo på en helt speciel måde jo. Hvis den ellers kan det. Og det er jo, fordi det er lavet så meget, så er det ikke altid, man får... Der er mange ting, der går i stykker, så er jeg nødt til at lave sådan en ekstra en her. Det virker heller ikke. Så det springer vi over. Så skifter du bare gear ved at flytte den her. Der er jo ikke nogen kobling. Men du skal lige skifte den her. Det er jo ikke en automatgearskasse som sådan, fordi der er bare bygget noget. De havde hydraulikken til bremser og til at hæve og sænke. Så tænkte man, så kunne man lige så bruge det hydraulik til at skifte gear også. Det har man så lavet sådan et hydraulsystem her til at skifte gear. Hvis nu vi siger, at du skulle bakke ud herfra, hvad gør du så? Så sætter man bare over i bakke i her. Og så træder på bremsen? Ja, så går den lidt ned i omdrejningen, som vi snakkede om. Ja. Okay, så er den hæver gear. Fint. Ja. Dejlig vogn. Det er jo lidt sjovt, det system her. Men den er sådan rimelig lavgear, sådan man kunne godt tænke sig et femte gear nu om stunder. Det lavede man ikke dengang. Det er nemlig
Jeg har jo ligesom en af hver, det synes jeg er lidt sjovt. Det var, jeg fandt pludselig ud af, at det kunne godt være muligt at have en af hver. Og så var den her til salg ved en ude på Djursland. Så tænkte jeg, det må jeg jo hellere få købt også. Og den står nu bare og venter, fordi det er ikke sådan en drømmebil. Det er det, jeg snakker om. Bunden er den samme. Det her det er også den samme bund som 2CV. Der er bare sat en anden kasse på. Den her den er så galvaniseret, så den kan godt få lov til at stå nogle år til en gang få lyst til at lave den. Og det var den... der er forskellige. Man kan få nogle to typer motorer, så er der nogen, der har lavet et andet system med. Så har de taget en GS-gearkasse og en... og fulde en motor på, der ikke hører til, og sådan noget. Så før lige få lidt flere heste og sådan noget. Det er lavet i den her. Så den skulle egentlig køre godt nok, men den får lov til at stå og vente lidt. Her har vi så til gengæld verdens bedste bil, ifølge Eilif Schmidt, som desværre er gået bort her. Stor Citroën-mand. Han var en stor Citroën-mand. Ja. Han elskede sådan nogle her. Det var verdens bedste bil. Fordi der var så mange, vi snakker om de biler, var så ens der, de bare hed bil alle sammen. Det her, det er noget helt unikt, fordi at med det, affjeringssystemet og motoren, den er luftkøle uden alarm, og ophæng og jamen alt muligt. Der er mange, man kan sige, det er en forlængelse af de der D-modeller i teknik. Men den, det er jo bare ligesom forfinet her, så kørte man bare en bil, der var rigtig velkørende til en fornuftig penge. Det var det så ikke med fornuftig penge, fordi det rustede væk i en lynende fart. Så der er ikke så mange af dem. Så den her har jeg fundet op i Sverige, fordi der har de mange klubber for veteranbiler og sådan noget, og der gemmer de meget ud af deres lader og sådan noget. Så den her, den har faktisk også kørt kun 65.000. Det er købt den for 2 år siden, tror jeg. Og hver årgang? Det er en 77. Og sådan med soltager. Så det er lidt finere modeller af dem. De fedeste, det er nu de med Station Car Weekend-modellen der. Men ja, det her, det var, hvad jeg fandt. Hvorfor blev det Citroën i dit liv? Jamen, det var jo det med min onkel der, som startede med Citroëner. Og han forærede faktisk min far en AZU. Og så havde vi sådan en, det var enormt sjov. Det var sådan en med 12 heste, eller måske havde den 16. Kunne kun køre 70. Min bror havde den, og det gjorde jo, synes jeg, bare, synes, var endnu sjovere. Fordi at... det var sådan lidt modsætning der. Men så byttede min far den væk for en, der var lidt nyere, og så har vi lige siden haft sådan en A-model i familien. Og min søster og mig, vi synes, det var fantastisk, de her. Så det har altid været dem. Så min første bil, det var også sådan en. Hvor kammeraterne, de købte jo sådan nogle Datsun og alt muligt andet, hvad det nu var på det tidspunkt der, først i 80'erne. Og så grinede de lidt af min 2CV, fordi at det var jo en ordentlig bil. Den kunne ikke køre ret stærkt, men de kunne godt se, at jeg elskede den bil alligevel. Og den der ting med, at man var helt vildt glad for den selv, ligegyldigt hvad andre sagde, de kunne sige, hvad det er lyst til. Det prallede fuldstændig af. Og mange, de ville godt have den der ting, hvis de havde den følelse og en glæde ved sådan en ting, ligesom jeg også har i dag med den. Og det kan man ikke sådan rigtig købe til. Det er noget, man laver også og sådan. Så jeg har... Det er bare fortsat lige siden. Det her det er sådan en, jeg lavede til min far engang. Og nu smider jeg jo ikke noget væk eller sælger noget, så den har jeg sådan set stadig, selvom han er væk. Død og borte. Så den her ting på, den skal lidt til ære og værdighed igen. Så den har jeg gået lidt i gang med. Jeg arbejder sådan lidt på flere projekter på en gang. Og sådan før, at det gør det lidt levende. Så kommer jeg lige i tanke om, det er lidt sjovere at lave på den her gamle en, som vi har fundet på nylig. Og det er også en B11'er? Det er nemlig en B11'er, ja. Vi fandt. Finn, Lyster og mig. Det var sådan set Finn, der fandt den. Og den stod ude ved, en ude i Hvidebæk. Og han har haft den stående siden sidst i 60'erne. Han har kørt i den et par år. Og familie og sådan noget. Og så har den gået hen og blevet rusten og sådan noget. Så begyndte de at reparere på den der... ja, i 70'erne. Og så har den bare stået... Der står rigtig mange biler rundt omkring, hvor folk de begyndte at arbejde på, og så er de ikke kommet videre. Så her efter 40 år, så kunne jeg godt se, at den fik han sgu nok aldrig rigtig lavt. Så købte vi den af ham for en krone, plus at han så kunne få lov til at låne den gang imellem, når den gang blev lavet. Jeg kunne ikke lige love, om det blev næste år. Men altså, nu har jeg jo lavet en, og så nu ved jeg teknikken, og det bliver sådan et overskueligt projekt, fordi jeg har lavet en, jeg ved, hvad der skal til.
Men den her kunne jeg nok godt finde på at male færdig, så den stod pænt. Ja. Det fortjener den lidt sådan en. Ja. Så den anden, det er sådan en, man kan køre i, og så kan man lave den her pæn og i stand og sådan noget. Den har lidt bedre motor og sådan noget. Den er fra 56, den her. Så det kan blive en rigtig fin bil. Det er heller ikke den samme model som den anden. Der er med en anden bagklap på. Der er sådan en kuffert bagklap i stedet for kun til reservehjulet. Så den er... Så de er ikke identisk. Og så kan jeg godt lide, at man får gang i noget gammelt noget. I stedet for at skifte det hele ud med nye dele, så har man jo en helt anden bil. Så er, når den her kommer ud og kører, så er den jo 80% af det original, der kommer ud og kører igen, i stedet for kun 20% og 80% reservedele. Det er jo ligesom omvendt. Så der bliver det pludselig så ordentligt færds noget, så er det sådan noget, der står på museer og sådan noget, som har en værdi i, at man kan sige, sådan så de ud engang og sådan noget. Her står de, som de var. Og så er der nogen, de synes, det skal være fuldstændig originalt. Det går jeg heller ikke så højt op i. Så det skal også kunne virke og kunne bruges til et eller andet. Det er jo en bil, så skal den ud og køre lidt. Og således meget klogere på Citroën og trakteret med hjemmebagte boller, siger vi farvel til Jørgen Ebbe Kjeldgaard efter nogle hyggelige timer i selskab med en sand Citroën-entusiast.